Jeg er alene ikke sammen med Manny. Vi får det Columbine, må jeg skyde det her op. Er du pædofil betjent eller hvad? Jeg laver sådan en police montage. Han er død. De er oppe på taget, de er oppe på taget deroppe, de er oppe på taget deroppe. En mand, wow! Op og vise, at betjent, du bare så potentiale til at være. Men det gjorde du ikke. Tværtimod din indsats var ikke. Held og lykke. Oh fuck, that tog. Halløj! Halløj! Hvor holder du, for helvede? Jeg er min blå bil! Henne? Jeg er min blå bil! Garage. Fuck! Fuck, tredje gang, din jeg mave på mener. jorden. Enig. Så du fucking og rykker den af, eller hvad? Ja, ikke? Altså. Så der, Agil. Agil, prøv at se der. Så? Shit, de efter mig! Blok efter mig! Men altså, og Petit Viras vil på senest, men ikke kan brage til skift. Og rummeskift. Jeg blev stukket. For du ved, jeg rammer brandhårdt. Mit paddle stikker ud. Hvad? Vi er gode kammerater nu, så vi skal være de helt gode Okay, betjente. så vi skal være sådan gode kammerater, der er det klar til at stå og snave hinanden. Jeg skal også lidt pille ved hinanden, men sådan det er jo. Hvad? International. Grateful, Look at what I say, hello. Jeg siger bare, at måske ville det være lidt mere bedre, hvis du kommer en ordentlig tone til dine medarbejdere, så man faktisk kan forstå, hvad du siger. Du lever på politiskolen, jeg tænker, du skal tige stille. Nå, Jeg kan ikke lide ham der, når lidt han tror, han er noget.